Vi sidder nu i en Bürstner Aversa Plus, en 510 TK, som er den eneste køjevogn på markedet overhovedet, som kan rumme på en 5 meter vogn, kan rumme 7 sovepladser. Bürstner er de eneste, som til dato har produceret en vogn med en hæve-sænkeseng over rundsidegruppen. Det gør, at der er med køjer i den ene ende og den nette, og så er der en rundsidegruppe, hvor der kan op til 2 personer, og så en dobbeltseng, som kan trækkes ned fra loftet. Det giver så 7 sovepladser. Det er unikt for denne her størrelse campingvogn, da der er ingen konkurrenter overhovedet til Bürstner, som har noget tilsvarende. Vognen har som sagt 7 sovepladser, og den er kun 5,10 m, og har en totalvægt på 1700 kg og kan trækkes af en almindelig personbil. Det gør, at når der er 7 sovepladser, så er det også til den moderne familie, den sammenbragte familie og familie med de mange børn.